Goddag alle sammen, og hjertelig velkommen tilbage her til noget med The Crew. Og ja, vi skal da spille noget mere, skal vi? Jeg aner faktisk ikke, hvad episode vi er. Episode vi er kommet til, men vi skal faktisk helt derned. Åh, oh, fuck, den er svær. Hvad skal vi bruge? Vi skal bruge en Rayleigh-bil. Af bilniveau. Niveau 33. What the fuck? Det giver sgu da ingen mening. Nå, der står, når det er, når det er niveau 33. Bilniveau 440, og vi har 410, eller 450, og vi har 410. Det er sgu meget flot, du. Men vi skal faktisk køre hele vejen derned. Desværre, så vi sætter lige noget over på. Vi har faktisk næsten lige klaret, det var faktisk en episode, som gik i koks, hvor vi klarede en, der var svær, på svær, sværdesgrad svær, sværdesgrad svær. Og der den vand, så altså, det var heller ikke en rigtig race, der skulle vi ramme nogle tønder, naks nogle tønder, men vi klarede den sgu forholdsvis godt, og havde alligevel lidt tid tilbage. Så det var faktisk rimelig vildt. Men der er 34 kilometer. Say fucking what. Og der er ikke et eller andet sted, hvor vi lige kan have... Kan man ikke lave noget hurtig rejse derned til? Ja, det er fuldstændig umuligt. Det er det faktisk. Kan man hurtig rejse derned til? Det kan man sgu hurtig rejse. Så tager vi da lige lidt af kilometerne af her. Og så kan det måske være, at man kan lige snyde lidt. Det er fordi, vi ikke har været der, så kan vi se, at alt det der sådan grå noget, det sted, hvor vi ikke har været, så kan vi se, at vi er faktisk meget, meget af det tilbage. Kan vi så lige lave en hurtig rejse? Ah, det kan vi sgu. Lad os se, hvor lang tid vi er tilbage. Jeg tror, vi har i hvert fald taget en 15 km af. Det var 33, så lad os se, hvor langt vi har. Ah, det var omkring 10 km, du. 24 km, så prøver vi jo næsten hele episoden på det. Nå, og jeg havde, altså jeg synes, nu skal jeg begynde at tale random fuldstændig, og så altså bare snakke om noget sjovt. Men så kan jeg sige noget til jer, altså noget fedt noget. Lige pt, sådan noget med unboxing og vlogs og sådan noget, der har jeg jo den der, min Zoom H1, H1. Og jeg synes sgu lidt, altså den har rigtig, rigtig god lyd, men jeg har ikke et sådan, det var ikke det, der vi skulle. Afbrud. Og den har rigtig, rigtig god lyd og sådan noget, men når man ikke har et stativ og sådan noget, jeg har næsten ikke lavet en anmeldelse, der var det sgu besværligt, også fordi at man skal stille den direkte foran sig. Det er sådan lidt en ulempe, fordi den er stereo. Det vil sige, at hvis man går over til den ene side, så... Hvad fanden skal vi her? Nå, så kommer det kun over den ene side, og det er sådan lidt irriterende. Jeg synes det er til, at man ikke kan vælge, om den skal være stereo eller mono. Fordi hvis man glemmer at gøre det, og man sidder og snakker sådan her, ikke? Så kan det være risikere, at man kun kommer over den ene side, og så lyder det pisse irriterende. Det er sådan lidt irriterende, men det har gjort, at planerne var, at... okay, lige to sekunder, vi skal lige tilbage på sporet, tak. Jeg tror sgu lige, vi tager en lidt hurtigere bil her, fordi det går sgu for langsomt, det her. Kan jeg mærke på det hele. Så tager sgu lige den her fucker her. Men... Lige en anden vej først, tak. 40 kilometer? Hvad fuck? Hvorfor fanden har den ændret? Der skulle sgu da 20 lige før. Nå, mærkeligt. Vi kører sgu da også den anden vej nu, parlament. Jeg skal lige prøve noget her. Om man ikke kan køre den her vej, der var sgu da længere vej, vi kørte. Kilometer, det er jo sygt. Kan man ikke tage en smutvej her? Nej, det ser ikke sådan ud. Ja, tilbage til mikrofonsnak. Sådan der. Grunden til, at jeg købte den der, var for at få en lille smule bedre lyd, end selv med mit kamera slå. For det er fandme ringe. Eller jeg købte det ikke, jeg fik den julegave. Potato, potato. Men så grunden til, at jeg faktisk startede med at købe den, det er fordi, at man kan få en noget, der hedder en lavalier mic. Og det er en mikrofon, en clip-on mikrofon. Jeg synes, det er nemmere til folk at forstå, at man bare kalder den en clip-on mikrofon. Det er sådan en, man, der sidder lige ved tøjet. Jeg sidder på tøjet, altså lige hen ved halsen, så den opfanger lyd. I kender dem godt, clip-on mikrofon. Det de bruger i TV-avisen og sådan noget. Den kan man købe. Og faktisk koster den ikke en skid, den koster 300 kroner. Eller 280 eller sådan noget. Og det der er med den, at man kan godt sætte den direkte til kameraet, men fordi at kameraets lydkort er røv, så kommer det til, at der kommer til at være så meget støj. Åh, jeg gider ikke det der. Pis, prøv igen. Vi kører fuld. Nej, åh.
Vi kører fuldstændig den anden vej nu. Nå. Jeg ramte den sgu da ikke der, for helvede. Så der kommer lort, altså lyden bliver meget dårlig, og derfor er der mange, der har gjort det, at de har den der Zoom H1, som jeg har nu, den der recorder der, hold recorder der, og så sætter de simpelthen mikrofon ind i den, og så kører lyden, simpelthen ind igen. Ulempen er selvfølgelig bare, at man skal synke lyden op. Sådan der. Man skal synke lyden op, altså fra altså selve billedet, og så den der, fordi den er ekstern. Men det skulle jeg alligevel også før, og det, så det er fint nok. Det gør jo også nu sådan noget som det her. Det er jo også, det er fint nok, det tager ikke så lang tid at gøre. Det er forholdsvis nemt at gøre. Men så har jeg simpelthen gjort det. Jeg har bestilt den der clip-over mikrofon. Jeg har nok allerede modtaget den. Jeg modtager den i morgen. Den her, den bliver optaget den 6. februar, tror jeg. Det er. Men den glæder mig fandme til at få, og så bliver lyden altså god. Fordi så har jeg jo den der helt tæt på mig, så behøver jeg ikke at have den der recorder der. Stå alle mulige steder, så kan jeg bare faktisk, så fungerer det ligesom en trådløs, fordi jeg ikke har noget kabel. Jeg har kun et kabel mellem den, og så selve den der Zoom der. Så det bliver faktisk på en måde trådløst. Selvfølgelig, man skal synke lyden op med billedet bagefter, men det er sgu meget nice, at jeg bare kan gå væk fra kameraet, ikke sådan noget med at stå, og jeg skal stå og holde øje med det og sådan noget. Så det bliver fandme rigtig fedt. Og så kommer der også noget nyt, som jeg også lige kan tease med. Der kommer en på unboxing, og så kommer der en af mikrofonen, eller af den der lavalier mic, og så kommer der også noget andet. Altså det er ikke fordi, måske kan jeg sige på mit headset, at det er gået i stykker, så jeg har sgu bestilt et nyt headset, du. Det har jeg også, fordi jeg havde nogle fødselsdagspenge, som jeg lige havde lyst til at bruge lidt af. Og det her bestilt, det kostede 750 med forsendelse. Vi skal ikke derind. Så ja, det skulle være ret nice, fordi som mit headset er gået i stykker, det er flækket, så ja, og jeg havde også bare lyst til et nyt headset. Jeg har haft omkring et år, og jeg går meget op i sådan noget med hardware og sådan noget, jeg kan godt lide, og hele tiden nogle gange bliver sgu da næsten lige været her. Har vi ikke? Nå. Så det er meget nice, altså det kan jeg sgu godt lide. Jeg ved så, jeg er faktisk ikke, fordi jeg kan ikke se nu, hvor lang tid jeg er optaget, fordi at, ja. Det er sgu egentlig noget lort, egentlig. Jeg kan nogenlunde finde ud af, hvor lang tid jeg har optaget. Men det bliver fandme, jeg glæder mig fandme til at prøve den der lavalier mic. Det er simpelthen sådan en lille clip-over mikrofon, du smækker på tøjet, og så er der rigtig, rigtig god lyd, fordi den lyder rigtig, rigtig godt, og den er fandme billig. Hold nu kæft, mand. Men det gav sgu da ikke nogen mening, at der var 24 km lige før, eller for lidt lang tid siden. Og så nu, så er der bare sådan 30 km. Jeg tror, vi simpelthen bruger hele episoden på det her. Jeg ved godt, det er måske lidt kedeligt at se på. Eller, så I vil gerne have noget ræs og sådan noget, men jeg skulle da ikke helt så god til det her. Den her bil her, der skulle vi nok have taget den der anden. Kommer vi nu på lidt bedre vej. Men jeg håber I nåede den her, der kom lidt random snak der. Men jeg er begyndt at lave sådan lidt anmeldelser igen. Jeg har lavet en anmeldelse af min mus, som kom op her. Jeg ved ikke, hvornår den kommer op i forhold til den her video her. Jeg har redigeret den, den er faktisk klar til at bare renderes og så smækkes op. Så det er meget nice faktisk. Hvad fanden skete der? For fanden drejer den så meget ud til den ene side, at den går i stykker. Prøv at se, hvor meget den drejer. Prøv at se her, nu rører den ikke. Okay, nu gør den det selvfølgelig ikke. Det er typisk, ikke? Lige så snart man skal vise det, så får den ikke op. Jeg synes altså, det kører så ikke så godt, den her bil her, den er rimelig smadret. Men ja, det bliver sgu nice. Men hvad fanden er der også for et lortested, vi kører her? Men jeg tror faktisk, det her er det største sådan map-mæssigt spil, jeg har spillet. Just Cause, det var også Just Cause 2. Det var fandme meget stort. Jeg kan ikke huske, hvor meget der var, men det var hjernet lidt stort, men det her det er meget større i forhold til kilometer. Der var måske 20 km sådan noget fra den ene ende til den anden ende i Just Cause, og her er der sådan 50, 70, 80, jeg ved ikke om der er 100. Jeg har ikke været det helt, altså det helt i en af siderne, det altså det længste punkt væk. Så det er svært at sige, og her er der altså der var 24-25 km her, men så det er meget fedt, at de har lavet det sådan. Altså det er nærmest hele USA, du kører i. Ja, du kører i de store stater, altså New York, Miami, Los Angeles, alle sådan nogle der. Jeg er pisse dårlig til de her byer der.
St. Louis, alle mulige forskellige byer også. Så der både kommer noget by og noget landevej, noget ørken og noget mere by og sådan noget. Jeg synes, det er meget fedt, meget fedt koncept. Det har taget lang tid at lave, tror jeg. Det er sgu meget, meget nice faktisk. Men der er alligevel 23 km. Skal vi lige have noget fat på? Noget fat på? Det er sgu meget lækkert. Jeg ævler bare fucking meget her. Det gør jeg sgu. Men jeg ved ikke, hvor langt den bliver selve episoden, fordi jeg har ingen anelse om, hvor lang tid jeg har optaget. Det var ikke så godt, det der. Oh, whoopsie. Der er sgu ikke særlig mange biler herude. Det er jo også fordi, det måske er midt om natten. Skal vi dreje her? Så lige imellem der, sådan der. Kører jeg uberegneligt, eller står uberegneligt? Ja, det er ikke mere sådan utilregneligt eller sådan noget. Jeg ved så også ikke, min røv den kører klør. Og det er pissirriterende. Det er irriterende. Jeg ved ikke, hvad dens problem er, men det gør den simpelthen bare 17 km, mand. Hold nu kæft, det er meget. Sådan der. Det var lige ved at gå galt, men det gjorde det ikke. Og der er sikkert også nogle af jer, der bemærket her, at det må så være for den, der kommer ud sidste uge eller sådan noget. Vi skal bare ikke det der pis der. Så var der ikke video ude i 2-3 dage, og ja, jeg kan desværre ikke forklare hvorfor, fordi der kommer der en separat vlog, hvorfor jeg forklarer hvad. Fordi der er sket lige pt. Meget af mit liv, sådan lige her, så ja, det skal jeg nok forklare. Ej, hvor ser det sygt ud med det der, også de der stjerner og sådan noget, det ser sgu da fucking det sygt ud. Jeg kan ikke tale. Fuld nitro. Nu kommer vi op på 334. Sygt nok. Men jeg tror desværre kun, at vi kan nå. Jeg aner ikke, fordi jeg er en som hvor meget vi er optaget, da jeg ikke lige kan se det, og så bliver det så god udspillet, og så fucker det fuldstændig op. Det her spil har bare en eller anden bug, men hvis jeg slår mig god udspillet, så så fucker den det fuldstændig op. Og så, hold nu kæft, man. Ej, jeg bliver sgu ikke fucket op. Så står den, og så sådan lige når man går ind i spillet, så kommer der sort skærm. Det er ender galt, nej det gør det ikke. Så kommer der sort skærm. Og så ligesom om, så kommer billedet med, så er den i stå, og så skal man lige vente. Jeg kører forkert her, fordi jeg snakker, og så holder jeg ikke om i vejen. Jeg kan ikke to ting med en gang. No multitasking, det kan man ikke. Og så kommer billedet, og så står den bare og står i måske, jeg ved ikke, 15-20 sekunder, og så kommer den. Totalt mærkeligt, altså. Jeg ved ikke, hvad dens problem er. Det er noget under i noget. Men heldigvis er der kun 10 km. Vi har 5 minutter klar til på det lort her. Der er den skide station, der vi ikke kunne rejse til. Så har vi kun 10 km, hvis vi kunne det, mand. Det ville sgu da være, altså det ville være godt, hvis vi kunne det. Men det er sgu et meget fedt spil der. Jeg synes, det er meget fedt bare at sidde og chille med. Men jeg har faktisk ikke livestreamet det nu. Altså det ved jeg ikke. Det kan godt være, jeg har det, men jeg kunne godt tænke mig at livestreame det med. Jeg synes bare ikke, der er så mange, der ser det i forhold til mine andre. Ser det i forhold til, altså folk de spørger hele tiden om FIFA eller CSGO. Men her i morgen, jeg ved godt, altså det er sådan lidt irriterende, når man optager for, fordi skal man hele tiden snakke for, når for den kommer ud, det ved jeg ikke. Men og så tager jeg ligesom for, når det bliver i morgen, men for lang tid, eller for et par uger siden eller sådan noget, altså fra den 6. altså jeg optager den her den 6. februar. Men i morgen, så streamer jeg noget Battlefield Hardline, der glæder mig sgu til at se, hvad folk kan se til det. Men det udløber allerede, det er sådan beta, der er kommet, det kommer ud den 17. marts, tror jeg det var. Men der, hvad fanden var det, der blev en af beta, det var fra den 5. eller 4. eller sådan noget. Nej, jeg kiggede altså ikke det der. Det er noget lort. Og det er fra den 4. og så udløber det til den der 8. eller sådan noget. Så ja, og ja, det er som sagt den 7. at jeg skal streame, så jeg kan lige nå at streame det en dag. Men det er fucking grineren, og jeg synes godt, de kunne have lavet den der beta lidt længere, måske bare en uge.
Det kunne have været fedt. Men det skulle forgrine nok, så kan jeg selvfølgelig bare vente til, det er som sagt også en beta, så det er jo heller ikke fuldstændig færdig endnu og sådan noget, men det virker jo rigtig, rigtig fedt. Jeg tror, det kan blive et fedt spil til at optage sådan noget, så ved jeg bare, om det skal blive online, eller om det skal blive... hvad fanden, eller om det skal blive den der story mode. Jeg tror faktisk også, den der storyline, den der campaign ting er meget fed, men jeg ved ikke, om jeg kommer til at optage den. Jeg tror faktisk kun, jeg vil optage noget online noget, eller multiplayer, eller hvad fanden du vil kalde det. Det er jo det samme næsten. Vi er fandme ikke så langt, men det var faktisk den her episode, når vi lige er kommet derhen til. Jeg ved godt, måske den har måske været lidt kedelig, det ved jeg ikke. Jeg kommer an på, at jeg kan godt lide at se mig og sidde og chill, så kan jeg måske bare fuck et billede op, og så sidde eller andet mens, og så bare høre mig snakke. Det er sådan en podcast. Men vi er der sgu nu, du. Lige om 2 sekunder. Okay, nu laver vi den sygeste til 360. Arh, det kan man sgu ikke, det er fandme svært, men den er også på sværhedsgrad meget svær. Men tak fordi I så med her, lad os se i næste episode, om vi kan klare den. Så ja, vi ses. Hej hej.